Vi graver her på Arken Walk i dag for at efterplante fra Ishøj Station og ned til Solvej. Og det gør vi, fordi at vi har en særlig interesse i, at området stadig fremstår pænt. Vi har været med til at etablere det i sin tid og har efterfølgende haft fået vedligeholdelse på det. Vi planter stauder i mindre områder, som var bare pletter. Og det har vi gjort i samarbejde med rådgiver, fundet frem til, hvilke stauder der skulle plantes. Så det er under god vejledning fra vores arkitekt. Så har vi gjort det i samarbejde med kommunen, og vi har fået hjælpere i dag fra Naturcenteret. Og det er vi bare rigtig glade for. Generelt ser det ud som om, at beplantningen bliver respekteret. Der er nogle enkelte trampestier, som vi har valgt at sige, det er der ikke noget at gøre ved. Der må være trampestier. Det får vi aldrig lukket helt til med stauder. Men det er også i orden, hvor det giver mening, at der er trampestier.